Okay, klatring ligger nederst på min sjovhedsliste, men jeg støtter dig, skat. Hvor er din sele, mor? Min sele? Jeg støtter dig ned fra jorden af. De har en pointtavle. Den tid kan jeg godt slå. Nia, du behøver altså ikke være bedst. Vi skal bare have det sjovt. At være bedst er sjovt, Tess. Kom nu! Jeg har brug for din hjælp, Tess. Du må trænge igennem til hende. Hvordan gør jeg det? Du finder på noget. Du er hendes bedste ven. Jamen, du har opdraget hende. Du valgte hende. Ved du hvad? Du er virkelig dårlig til ikke at presse dig selv. Hvad mener du, Tess? Jeg presser ikke mig selv, og jeg er faktisk afslappet, fordi jeg ved, at jeg kan slå her i skoven. Au! Au! Tess, kom du noget til? Jeg forstod anklen. Jeg er færdig. Fortsæt du bare. Vær den bedste. Tænk ikke på mig. Okay. Tess, jeg kommer ned nu. Se lige der! Min skat opgiver at være den bedste for at hjælpe sin ven! Det er altså rimelig stort. Hey, er du okay? Tænk, at du kom tilbage for at hjælpe mig. Jamen, selvfølgelig. Hvad så med highscoren? Hør. Du havde ret. Jeg ved godt, jeg presser mig selv for hårdt. Jeg vil gerne ændre det, men jeg ved ikke, hvordan. Du skal bare give slip, Nia. Slap af og giv slip. Giv slip? Jeg skal give slip. Ja, sådan. Tag det roligt, skat. Mor kommer nu. Jeg skal nok gribe dig. Tag det roligt. Jeg griber dig. Bare roligt. Du falder virkelig langsomt. Wow. Hey, Nia, se her. Hvad? Tess, har du ikke slået din ankel? No. Jo. Au. Jeg har opdraget hende. Men jeg valgte hende. I to. Er du klar igen? Skal vi gøre det? Er det? Okay. Hvis du vil have mere som dette, så se med på Disney Channel.